bare det der stødhals på dig. Kig væk fra den. Okay. Er den hyggelig? Nej, den er sød. Ej, hvad så alle sammen, og velkommen til en vlog her, hvor vi skal ind på stadion og se fodboldkamp. OB mod FCK. Vi er sammen med to rigtige hooligans her, OB-fans. Vi skal sidde det stille og roligt sted. Ikke der, hvor de sidder og synger og råber og alt muligt lort. Men ja, vi cykler her om lidt ind til OB stadion, her fra lille Coop af. Og så må vi se, når vi er derinde. Sommer det her, mand. Nu er vi ude af stadion. Vi mødtes med Luke og Gytti. Prøv lige vores billede af dansk, det er ham, der giver i dag. Det er rigtig, man. Det er der. Men vi kommer på stadion lige om lidt, så er der... Det går godt en tag. 20 minutter til kampstart, cirka. Så er vi på stadion. Yeah. Se alle spillerne hernede, der er varme op. Der er nogenlunde fyldt op i dag, faktisk. Så det bliver lækkert. Vi filmer, når kampen starter, eller når vi lige går ned og køber et eller andet derede, eller sådan noget, hvad fanden vi nu gør. Skal vi høre Kim Larsen? Det er lidt godt, at vi finder. Så lidt der. Og aldrig ned. Hvornår du gør det, så går vi mod. Siger goddag til jer. Det er en lækker stemning, der er. Alle folk kigger på Nøgge. De er så gode til at skabe stemning herinde i OB stadion. Det er lækkert. Hør det her musik, man de hører her. Hvorfor kan du blive den sang? Hvad lort? En gammel sang. Den er bare overalt på nettet. Så er flagene blevet hejst. Det er vildere nok. Der er 8 minutter til kampstart. Skal vi lige høre, hvem tror I vinder kampen? OB. Jeg tror FCK vinder. Hvem tror du? Hvem tror I vinder? FCK. Hvem vinder? Uafgjort. Prøv lige at se det der, mand. Det er jo vildt. Kampen er lige blevet flot i gang. Og OB har bolden. IA sponsorer fandme også det her. Så de er i gang med at få et greb. Vi kan lige få et hurtigt mål, hva'? Det var vildt nok det der. Står den 1-0 til FCK. Vi har lige været nede og hente forsyninger. Det har jeg spist. Lukas har spist sidst. Nøkke har en lille smule skvat til mig. Og vi har vores pøllehorn og brød og... Anden halvleg er gået i gang. Og ja. Det er sgu fedt nok. Den han sidder og laver føler. Så for satan, så er det nu. Det er nu. Det var ikke nu. Ja, det var ikke nu. Nej, det var ikke nu. Vi er i gang med de 10 minutter her af kampen på Trefor Park. Stillingen er lige nu 1-0 til FCK. Det ser ud til, at de vil vinde kampen. Men alt kan jo ske i sådan en kamp her. Holm, han laver lige sin egen vlog på sin Snapchat, hvis man kalder det en vlog. Kampen har været fin nok, men der er ikke sket så meget. Den har været ret kedelig faktisk, men det er ikke nok at være. Vi kom herinde gratis, så det er fint nok. Sådan er det nu. Sådan er det nu. Rip, det er lort, det der. Rip. Så er kampen fløjt forbi. FCK vandt 1-0. Så er det hjemad. Vi er på vej væk fra kampen nu. Men var det en god kamp? Ja, det var fint nok. Det var lidt kedeligt. Det var lidt kedeligt kamp. OB tabt. Men det plejer de selvfølgelig også at gøre. OB. De andre er lidt sure over, at OB tabt. Jeg er lidt ligeglad. Men sådan er det jo. Så vi skal over finde vores cykler. Og så cykler vi hjem. Så nu er det bare hjemad på cyklerne. Okay, vi skal lige lille først, åbenbart. Og så er det bare videre. Jamen, vi er nu i Lidl. Kakaomesternes butik. Så vi skal finde de bedste kakaoer i verden, som der er herinde. Pizzating og kakao. Og det er en, han har bare købt fucking meget. Både sådan en kæppe kringle ting og en bredt. Og en med berliner og så sådan en kakao. Han er usund. Byen er fin. Og farmand er fin. Hvad er så usund ham der er? Jeg skulle have købt det samme som alle andre. Nej, det er ikke. Dansk må have købt sådan en fucking kringle. Han er sådan en rigtig tysker. Tysker. Dansk må ikke få smagen. Nej. Hvorfor har du den her på hovedet? Fordi jeg bliver solbrændt. Oven på hovedet, eller hvad? Igennem hårene, eller hvad? Kører balancestil med Nøgge og de andre op foran. Lukas han er drejet af, for han bruger jo tarp, fordi han er noob. Og så er vi næsten, vi er poppet nogen på vej hjem til Lille Coop. Det er jo hyggeligt nok. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker, når vi kommer hjem, så skal vi vel bare hjem og slappe af resten af dagen. Det er søndag, så vi skal i skole i morgen, desværre. Efter den her miniferie, vi har haft for 4 dage eller sådan noget. Nu glæder vi os bare til, at det bliver ferie igen. Det er det eneste, man tænker på, når man er i skole. Når man er til ferie. Men det er så sommer, så ja, det er hyggeligt.